Godmorgen her fra Randers. Jamen, som sædvanligt lige en lille update. Jeg får jo lidt alle mulige sjove, spændende henvendelser omkring juicen selvfølgelig, og forretningen omkring det, og om du lever af det nu, og så videre. Og jeg har altid valgt at være helt åben til det. Nej, jeg lever ikke af at sælge juicen endnu. Men det kan være, at jeg kommer til det. Det vil være dejligt. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Og så er der nogen, der siger, ja, men det er også fordi, det kan du, Brian, og det er fordi, du har så meget erfaring. Jeg siger, nej, det har intet med det at gøre. Det eneste forskel på mig og dig, det er, at jeg har besluttet mig for at starte. Det har du ikke gjort endnu. Det er et utroligt simpelt produkt at arbejde med. Der er 2 varianter. Der kommer vist muligvis lidt flere produkter lidt senere på året. Måske har vi hørt lidt om, jeg ved ikke med sikkerhed. Utroligt nemt at vejlede i. Der er kunstig intelligens, der kan hjælpe dig med at præsentere det, med at besvare spørgsmål. Jeg kan hjælpe dig, hele teamet bag dig kan hjælpe dig. Og man kan jo ikke sådan enten lade være sådan, og ligesom at resonere lidt og sige, hvad har jeg egentlig selv fået ud af det? Det slog mig ind lige nu her. Altså jeg har jo den her drikkedunk. Det er sådan en termodunk, jeg fylder med vand hver aften, inden jeg går i seng. Så den er dejlig iskold til at stå op. Lige en enkelt pulver, selvom der er relativt, jeg tror der er en liter eller sådan noget det her. Og så går jeg lige stille og sipper af den her i løbet af formiddagen, mens jeg går hjem. Og så kan jeg simpelthen mærke, hvordan energien og velværen den kommer. Og det sjove var faktisk, at jeg lige var nede og handle her i Netto. Og så tænkte jeg, men jeg kan da også, hvad man sådan egentlig lige have lyst til. Og så slog det mig faktisk, at det var lidt pudsigt, jeg nu ikke, om I kan se det her. Men så min morgenmad, det blev faktisk sådan en skål frugt her, hvor det tidligere havde vel været hvide rundstykker. Det, jeg elsker ristet brød, men det er jo også pisse usundt med alle det her hvide brød. Og jeg begyndte at bruge rigtig meget med smoothies, som sagt. Det har jeg vist nogle opskrifter på tidligere. Der kommer også nogle flere, fordi dem var der flere, der gerne vil have. De her juicer, og nogle af dem kræver lidt specielle maskiner, det er jeg helt med på, men jeg kan godt prøve at hjælpe lidt, for nu siger jeg, at jeg vil egentlig gerne prøve at lave den der, men jeg vil egentlig hellere lave det som juice, det er en smoothie, det kan man gøre nogle gange ved, hvad man putter i, men det er en helt anden snak. Så hvis du sidder derude og tænker, ja, det er flot alt det der, det kunne da være skønt at tjene 10.000 ekstra om måneden for at holde nede på jorden, fordi jeg kan også komme nogle vilde beløb. Vi har også i Danmark forhandlere, der tjener meget, meget mere, og er langt over det, man normalt vil kalde fuldtidsindtægt. Så det er en mulighed. Hvis du nu sidder dig og din ægtefælle og sidder og siger, jamen vi kan du godt bruge til en konfirmation, til en barnedåb, til et nybyggeri, til et eller andet, altså hvis man så kunne afdrage det med 10.000 om måneden, så vil banken nok være til at snakke med på en helt anden måde. Jeg sidder ikke og lover dig, at du bliver rig natten over, eller noget som helst, fordi det gør man ikke. Det kræver lidt indsats. Om den indsats, det er 2 timer om ugen, det er 10, 15, 20, måske 40 timer om ugen, det bestemmer du jo. Det er kun dig, der kan sætte dig det. Jeg arbejder relativt meget med det, selvom jeg har jobs ved siden af også i butik. Og det kan da godt nogle gange være lidt svært, når man sådan kommer hjem fra jobbet og sådan lige samle energien til at sige, jamen nu skal vi skulle lige have fokus på det her. Også selvfølgelig sørge for at komme med noget materiale til jer. Der er flere af jer, der er ikke så mange, der skriver på det i det offentlige opslag, men jeg får en besked om sådan inde bagved. Det er sådan set fint nok for mit vedkommende. Fordi det er jo bare sjovt, det er jo egentlig bare at se responsen enten på forretningsdelen og selvfølgelig også på produkterne, og nogen vil gerne begge dele. Det kan faktisk være en rigtig god måde at starte på. Det kan måske være en god måde, at du her sådan dejlig søndag sidder og tænker, jamen vi kan da prøve at kigge på det. Og kigge på det, det er der ikke noget ved at bare sidde og kigge på en masse hjemmesider, og jeg kan sende dig måske ovenikøbe hundredvis af pdf'er og alt muligt andet, men det er jo anbefalet at gøre. Prøv produktet, fordi det er det bedste sprog, du overhovedet kan snakke, det er, hvis først du begynder at mærke den effekt. Jeg kommer med en fantastisk historie, hvordan jeg har virkelig nat og dag for mig på mange områder, som jeg også har nævnt i nogle af de tidligere videoer. Og der er rigtig mange af mine kollegaer, som også har tabt sig rigtig meget og har fået meget mere energi. Og der har været sådan rigtig mange forskellige ting, hvor man siger, hold da op, det var da fantastisk, kan det virkelig passe? Jamen det er der kun en måde at finde ud af. Prøv det. Det du kan gøre, det er, du kontakter mig, jeg sender et link, du bestiller og prøver det. Og hvis du nu tænker, at det der, det virker det ikke, eller jeg kan ikke lide smagen, eller hvad det nu kunne være, reklamation på det, så har du fuld returret og får dine penge igen. Så det kunne også være muligheden for, at du kommer på den drømmerejse, du altid har drømt om, eller
kunne måske gøre et eller andet fedt for ungerne her hen over julen, eller hvad der nu kunne ske. Det er helt op til dig og dine begrænsninger. Så jeg vil meget gerne hjælpe dig. Det er bare at række ud, så skal jeg nok være klar til at hjælpe dig, både med forretningen og det hele. Og der bliver også lidt mere omkring det her selve restart-ting. Det er sådan ligesom et projekt, jeg kører ved siden af forretningen, og det er kun de forhandlere, der kommer ind i mit team, jeg ligesom kan tilbyde det til, fordi det er selvfølgelig min historie og mine erfaringer, jeg kan drive nytte af. Så det er jo en mulighed, så tænk lidt over det, og så lad os tage en snak om det. Kan du have en rigtig god søndag. Jeg håber lige, du har brugt de her 5,5 minutter på at følge lidt med, og sådan ligesom også se, om det måske var noget for dig.